Mit navn er Maj-Britt Berlau. Jeg er generalsekretær i Sex og Samfund. Jeg har i rigtig mange år beskæftiget mig med seksuel chikane på arbejdsmarkedet. Jeg synes, det er vigtigt at understrege, at folk reagerer forskelligt på det. Så de reaktioner, man har, der er ikke nogen, der er forkerte. Men ofte er der en umiddelbar reaktion, hvor man enten negligerer det, eller reagerer ved at tage afstand, eller prøver at trække sig. Og på længere sigt kan man både blive frygtsom, forsøge at undgå den person, som overskrider ens grænser. Man kan blive syg, altså fysisk syg i kroppen. Det kan være i form af mavepine, hovedpine, ondt i kroppen på forskellige ledder og kanter. Og at anden sygdom ligesom støder til. Vi ved fra undersøgelser på det danske arbejdsmarked, at det ofte er den, som har været udsat for seksuel chikane, som ender med at forlade arbejdspladsen. Mange gange, fordi at de faktisk er blevet syge efterfølgende. Det er noget særligt, når det sker i forbindelse med arbejdet, fordi at der bliver man ramt på flere fronter. Fordi hvis man ikke kan gå på arbejde, så risikerer man faktisk også at miste sin løn, og dermed kunne forsørge sig og sine. Og det er jo en ekstra sårbarhed, så man bliver dobbelt ramt. Der er jo nogle brancher på det danske arbejdsmarked, hvor at det kan være særligt svært, fordi at det er lidt uklart, hvem der har ledelsesansvaret. Der kan også være sådan, at dem, der hyrer dig, faktisk er dem, som går over grænsen. Det kan være, at du er en ny opkommende kunstner, og i virkeligheden rigtig gerne vil have jobbet, men du kan godt mærke, at dine grænser bliver overskredet i den opgave, du har sagt ja til. Eller det kan komme fra gæster og tilhørere og andre. Det gør det utrolig sårbart og rigtig, rigtig svært. Og det er også derfor, at det her trygge rum er blevet skabt, hvor du kan få særlig rådgivning. Det trygge rum er blevet skabt blandt andet til dig, som har brug for at kunne tale det her igennem med dygtige rådgivere, som ved noget både om dit arbejdsliv og din branche, men også rigtig meget om seksuel chikane. For det er vigtigt, at du får talt det igennem. Det er afgørende, at du forstår, at det ikke er dig, som der er noget i vejen med. Det er den ramme, du har været bragt i. Det er den person, der har overskredet dine grænser, som der er noget galt med. Og det er noget af det, vi kan hjælpe dig med her i det trygge rum.